giver vi det tilbage til jorden, så kan de bruges en gang til. Kan du sætte det? Ja, ja. Og så kan gå over. Så må du til at gå med kaffegrums. Ja, så kan vi bygge. Og I er velkommen til at tage noget brosyr med, hvis jeg bliver for... Helt stor. Det tror jeg. Det var helt det kan man tage. Vi har også nogen, der har lavet en rumbil på skovplaneten. Det er som der bare lige kan stå sådan. Hvad tror du, du vil bygge? Et hus. Et hus? Ja. Til Diamond? Eller hvem skal bo i det? Så alle sammen kan bo der? Min mor og far, min storebror og mig. Okay, så I alle kan være på planeten? Ja. Det er jo fedt.